Hej, jeg er blevet spurgt, om jeg vil vise, hvordan jeg laver mine vanddråber. Og selvfølgelig vil jeg vise dem. Kan lige se et par eksempler, hvad jeg har brugt. Jeg maler først bundfladen, som jeg vil have, at den skal se ud. Og det er faktisk lige meget, om det er ved de her blade, eller det var ved blomsten, den lille blomst. Så maler jeg simpelthen helt færdig, der hvor jeg vil have, at vanddråberne skal ligge bagefter.
se på bladene. Nu skal jeg få det, som jeg kan huske. Og sæt, så I kan se, hvilke numre jeg bruger.
Det kan vi lige også skyggen samtidig med nu her, hvor frøen sidder. Han danner jo en skygge. Og det var... Og så vil den mærke. Trækker lige skyggen lidt mere ud, så vi kan se, at når han sidder her.
Vi kan lige så godt tage de her vanddråber med det samme. Og til dem bruger jeg faktisk de samme tus, som jeg har brugt til baggrunden. Det samme har jeg gjort her. Har også brugt den mørke lilla og en mellem lilla for at lave det her. Jeg kan lige vise, så jeg forklarer lidt på den her stykke. Om I kan se. Men jeg lægger to mørke streger. Så lægger jeg to lysere streger, en på hver side. Herinde, der bruger jeg så min blender. Nu skal vi se, om jeg kan finde den her. Altså den, der hedder 0. Hvor jeg så simpelthen fortynder den op, så jeg næsten får bundfarven fjernet. Ikke helt, men næsten. Og så lægger jeg min hvide højglans. Og der kan man enten bruge jeg Posca. Meget tynd en. Og ellers, så kan man faktisk også få sådan noget til fra Kobis. Hvor det simpelthen er en pensel, der man så arbejder med. Ja, den der putter noget ind, lige stritter lidt. De kan godt være lidt trælse, ja. Hvis man ikke kan få dem til at ramme rigtigt. Lidt som en neglelak, faktisk. Hvor man så bare lægger de kære høj lys derpå. Og så er den faktisk færdig. Men lad os prøve. Så det er bare, hvor stor man vil have den kære vanddråbe, den skal være. Den var sgu lige den mørke anden. Der er faktisk lige den mørke igen, for jeg vil godt, når den lige bliver lysnet op med blenderen, så kan den godt miste farven helt ud også. Så jeg tager lige og giver den helt mørke, for jeg vil godt have den helt markering. Så den får lige en. Sådan. Håber I kan se. Og vi har den helt mørke. Så har vi den næste farve, og så har jeg farvet den af, og så kommer den mørke og den lys ind igen. Og gerne, at de glider lidt ind i hinanden. Det må de gerne. Og så er det den kære Posca. Og der lægger man selvfølgelig skyggen, eller lys, højlyset, alt afhængig af, hvor lyset skal falde. Nu lægger jeg lige tre små lyskejler. Og bingo!
Det var da en manddrup. Så kan man jo lave dem i mindre udgaver. I de helt små. Og der laver jeg simpelthen bare en meget tynd cirkel. Og så lægger lige lidt mere skygge nede for neden. Tager blenderen og blender den lige lidt lysere. Og så den lille hvide lys i den. Så andet skal det faktisk ikke gøres ved dem. Og med de større timene lægger man lidt mere, så de får lidt mere lys. Så det bliver lidt mere skygge. Så det bliver lidt mere skyggespil i den. Så man føler, at vandet det står og hænger på bladene. Men jo mindre det er, jo mindre skal der faktisk også arbejdes ved den. Ja. Men det var egentlig dem. Skygge bagved her, så man fornemmer, at de lige letter lidt fra bladet af. Sæt den indenfor.
rose, ja. Der er en anden. Til frøen bruger jeg de her to. Måske jeg ved, om I kan se dem. YG99 og YG95. Og jeg bruger den YG99 først. Lægger skyggerne. Så.
skal vi have det grønne, eller hvad hedder det? Mandelfarvet. Og der bruger jeg